Copenhagen Europe Center ligger på Vesterbrogade 149. En oase i hjertet af København, omgivet af et livligt nærmiljø og byens grønne åndehuller, Frederiksberg Have og Søndermarken. Området emmer af charme, og her er et unikt mix af boliger, erhverv, caféer, sushibarer, restauranter, specialforretninger og dagligvarebutikker. Uden for Copenhagen Europe Center er der storbypuls og mangfoldighed, men indenfor hersker ro og harmoni. Her er kort afstand til alt. 2 kilometer til Rådhuspladsen og City, 500 meter til Enghave Station og 2 metrostationer på den kommende Metro Cityring. På 10 minutter nås hele det store københavnske motorvejsnet, og i løbet af 20 minutter står du i Københavns Lufthavn. Buslinje 6A, der kører til Hovedbanegården og Østerport, holder ved døren. Her lå Bing & Grøndahls porcelænsfabrik, som i dag er forvandlet til et moderne businesscenter, hvor du tydeligt kan fornemme bygningernes historie. Fabriksarealet bestod af 12 bygninger, der i dag er moderniseret. Vi har kantine med forplejning og frokost, mødelokaler og konferencecenter med plads til op til 150 personer. Bygningerne, som er forbundet via Glastorvet her, var det sted, som Bing & Grøndahls porcelæn i sin tid blev brændt. Her er handicapvenligt, her er masser af elevatorer, og det er let at komme omkring. Vi har et lækkert cafémiljø med trådløst internet, og så har vi parkering lige uden for døren. Vi giver dig fleksibilitet og frihed. Vi har både små enkeltkontorer og store kontorlokaler med plads til 300 medarbejdere, så du let og hurtigt kan reducere eller udvide, hvis dine behov ændrer sig. Du kan også vælge at benytte dig af vores kantine og mødelokaler. På den måde kan du indrette dit eget lejemål optimalt til arbejdspladser, i stedet for til dyre kvadratmeter til køkken og mødelokaler. Vi tilbyder vores lejere fælles reception, ejendomsservice og vicevært, kantine med frokostordning, møde- og konferencecenter, vagtordning, rengøring og planteservice. På Copenhagen Europe Center får din virksomhed optimale rammer. Præsentable kontorer, moderne faciliteter med sjæl og historie, central beliggenhed, fleksibilitet og et servicekoncept, hvor du med ro i sindet kan koncentrere dig om din forretning, mens vores personale gør klar til en ny dag.